det der er min del i projektet, det er, at altså jeg betragter mig selv som roadmaler, altså meget inspireret og interesseret i vejen som et tema for det moderne menneskes liv. Og meget af det vi oplever, det i hvert fald personligt så oplever jeg meget gennem forruden af min bil. Og der er sådan en fælles ting omkring motorveje og veje, som sådan en historiefortælling. Så derfor så har jeg tænkt mig, at på min elefant, der skulle der bare være en motorvej. Og det kan man så lægge forskellige symbolik i, alt efter hvem man er. Men om ikke andet, så ved man jo også, altså sådan, at jo alt det, der er truet rundt omkring i verden, af regnskov og dyr og sådan ting, det er også fordi, at det er jo også en menneskets indgriben i naturen. Og så derfor så tænker jeg sådan, at med den her motorvej, der var så meget sådan en symbolik i at vælge noget af det, der sådan tror den her elefant også. Ikke? Så det er sådan i hvert fald de idéer, jeg har haft med det. Og så synes jeg, det var lidt sjovt at lave sådan lidt dansk landskabsmaleri